Alle plejehjem har jo været små, og her på Lindehøj, der startede vi så med at lave en nybygning, hvor alle beboerne så flyttede over, og så da de var flyttet, så byggede vi om ved det gamle. Det mest karakteristiske, det er jo, at det er i to plan. Grunden er meget skrånende. Og det vil sige, at den nederste etage her ligger jo en hel etage under det gamle. Og det har så været lidt en udfordring at få lys nok ind med at få skråningerne og beplantet sådan, at man også i den nederste afdeling føler sig, at man har lys og luft. Farverne, det har lederne også været med, og hele byggegruppen været med, at man gerne ville have neutrale farver. Og så sætte deres præg med billeder og hvad man ellers kunne hænge op. Mange steder vælger man jo at lave nogle knaldfarver, som man kan orientere sig lidt. Men her har man i samråd med brugerne og valgt også, at det skulle være neutralt, og så vil man gøre det med udsmykning. Gangen er jo nogle lange gange med værelser til begge sider, og for at bryde de der lange sigt der er der så lavet nogle fælles køkkener, som fungerer som daglige stuer faktisk for beboerne. De er rykket lidt ud og med vinduer, så man til dels kan fornemme dem, når man kommer gående hen ad gangen, men også når man er inde i rummet, kan man faktisk også se til begge sider og se, hvem det kommer. Eller man kan også rulle forover og sidde og hygge sig der. Og så er der selvfølgelig udgang til det fri, og alt er niveau fri adgang. Både ved terrasser og selvfølgelig indgangen, men også på altanerne, ikke, sådan de kan komme. Dem, der sidder i kørestolen, de kan komme ud. Plejecentret har jo også nogle fine billeder her, som de har valgt at hænge op, sådan at det er at man kan også sidde og nyde det, selvom man sidder og kigger på postkasserne. Til den anden side er der jo indgangen. Der er mange beboere, der gerne vil følge med i, hvem der kommer. Nu kommer posten, eller nu kommer den, og nu får den og den besøg. Så der er lidt for enhver smag, men udsigten er jo nok den bedste. Thank you.